Tusind tak for hyggelig aften. Hvad synes du om filmen? Jeg synes, det er meget god. Der fandme meget god mad, vi fik. Nej, jeg er godt nok også mæt. Skal vi ikke have noget at drikke? Jo, jeg tror, vi har en god tilbud. Hvad kan du tænke dig? Vi kunne starte ud med 10 små sure fra en 50'er. Shit, er det ikke lidt for tidligt? Ellers er der Pink Lady og brandbiler til en 10'er. Hold kæft, du nær. Jeg har set den på Facebook, der kan man købe valentinspakken. Rolig skat, den har jeg bestilt på forhånd. Er det i aften, vi skal bare have kærligheder? Selvfølgelig. Det er jo valentinsdag.